Jeg sidder lige og spiser noget frokost. Der er gået en time fra den video, vi optog med lille Vilma. Den her pudelhund, som der gøde og gøde og gøde. Kan I huske det? Gøde og gøde og gøde. Hvad har jeg lavet i den her time? Jeg har ikke siddet og spist frokost i den time. Den ene halve time har jeg rent faktisk brugt på, at jeg gik fra hende, gik ud og trænede noget hund, der er herude, og lavede nogle forskellige ting med dem. Det er den ene ting. Den anden ting er, så kommer jeg tilbage cirka en halv time efter, gå ind, smør frokost og alle de her ting. Der begynder hun jo at gø lidt, og der kom nogen, og jeg skal komme efter, og så begynder hun at gø. Jeg smurte egentlig bare frokosten. Det jeg ikke har gjort, det er, jeg har ikke kontaktet hende. Jeg har ikke sagt, hej lille skat. Jeg har ikke kigget på hende. Jeg har ikke sagt noget til hende, og jeg har ikke rørt hende. Jeg har ikke engang gået derind. Jeg har bare tullet rundt herude i køkkenet, hvor vi er nu. Og der er jo så kontoret imellem, og så er der, hvor hun er. Ikke? Men det er bare for ligesom at fortælle, at det er, at hunde gør ting, som der kan betale sig. Og de holder op med ting, der ikke kan betale sig. Det kan altså ikke betale sig for hende at gø. Fordi hvad vil hun gerne? Hun vil gerne i kontakt. Og hun får ikke kontakten. Så skal jeg jo løse det her med, at hun skal også belønnes, når hun så tager stille. Ja, men vi putter også lige tålmodighed ind i hende samtidig. Ikke? Så det her med, at det er, at vi altid snakker om, hey, hunden skal have, lige så snart den gør det rigtige, så skal den have en godbid. Når man prøver, så sætter den bare tingene sammen. Og det skal vi bruge i mange henseender. Det skal vi bruge her. Og når vi siger, vi skal bruge det i mange henseender, så skal vi også begynde at holde op med det. Altså først så skal vi lige sige, det er fint, du gør det rigtige, men nu skal vi lige have tålmodighed ind. Og så skal du i øvrigt også lige vente, og du skal lige have det her ned. Og det er jo det, der er vores form for træning, som ikke bruges af alle mulige andre trænere. Nej, vi bruger det, fordi vi vil gerne have en hund i ro, der kan være alene hjemme, der kan slappe af og alle de her ting. Det betyder jo ikke, nu har vi jo kun haft den i halvanden time, ingen gang. Men vi er i gang med den her træning, og hun får den som en kold tyrker, at det er sådan her, vi gør. Hun er på metadon. Altså forstået på den måde, at når jeg siger, at hun er på metadon, så er det jo det her negative kortisol. Og det skal ud af kroppen, og det tager et mellem 6 og 8 dage. Det tager ikke 5 eller 9, det tager mellem 6 og 8 dage. Og jeg ser det og kan fortælle lige nøjagtigt, hvornår det sker, når det sker på hunden. For jeg kan mærke det lige med det samme, når det her metadon, negative kortisol, er kommet ud af kroppen. For det kan jeg mærke, nu flytter den så på den her, hvor den... Det er fint. Nu er jeg trods alt ikke junkie mere. Nu er jeg ikke på junk. Nu kan jeg faktisk godt bedre slappe af. Ikke? Så det er bare det, jeg lige vil sige. Det er, at det går faktisk hurtigt. Men det er selvfølgelig også nemmere for os. Vi bor jo ikke i en toværelseslejlighed inde i en by med en milliard naboer. Det er skidesvært for jer at træne det. Det er jeg helt med på. Men hvis du nu aftaler med jeres naboer, at det her det tager kun x antal dage, så er det overstået, så skal I aldrig høre min hund mere. Ja, det kan godt være, at man siger bjef. Men I skal aldrig høre den som en pestilens omkring det her. Se, der kom lige en enkelt piv, og det kan man jo ikke forklare hende. Det er jo fair nok, men det der i hvert fald væsentligt bedre end på den første video for en time siden. Så det var bare det, jeg egentlig lige ville sige til jer. Og i øvrigt, så ligger der også to andre hunde hernede. I kan nok ikke se dem. Honey og Smiller ligger hernede, og så er det det. Men jeg gør altså ikke noget ved det. Hvornår belønner jeg hende så? Det gør jeg, når hun ligger og ikke siger noget. Hun kommer kun med de her pjef, fordi jeg snakker. Fordi jeg snakker med jer, så kommer hun med de der bjef, fordi jeg vil også have kontakt, Så når jeg holder op med at lave den her video, så vil hun efter 5 minutter, 8 minutter, så vil hun stoppe igen. Og så er det, når hun så har lagt sig ned og sovet, og lægger sig i sin kurve, fordi hun opgiver, ligesom, okay, så lægger jeg mig også ned og sover. Der belønner jeg hende. Og siger, åh, det var godt skært. Kan du lige få dem her? Og så starter det hele forfra. Ja, det gør det. Men på den måde kører vi det lige så stille og roligt ind og siger, om det er også bare fordi du vækker mig og et eller andet, at det altså ikke nødvendigvis, vi skal noget. Nej, det er det ikke. Fordi hun skal også herind og være. Hun skal jo herind og være sammen med de andre hunde, og være sammen med ikke nogen andre hunde, og bare være sammen med mig, og være sammen med Bettina. Og egentlig bare være her fuldstændig, som vores hunde er herinde nu, hvor de egentlig bare siger, nå, ved du hvad, mor og far spiser frokost, så ligger vi os ned og hviler os. For det kunne jo være, at vi skulle på arbejde bagefter. Altså hunde. Men det er jo vores hundes erfaring, ikke? Så må vi hellere være lidt friske, og så ligger de og udnytter situationen og bare slapper af. Og det er det samme, vi skal gøre. Giv hende en god brystkasse. Slap af, skat. Du kan ikke være tilgængelig altid. Jeg kan heller ikke være det. Og det kan ikke være over for vores hunde, eller for vores børn, eller mænd, eller kone, eller arbejdsgiver, eller badmintonklubben. Og vi kan ikke være tilgængelig altid. Derfor er vi nødt til at træne, at det kan vi ikke være. Nå, det var det. Nu vil jeg spise resten af min rejemad. Og så vil jeg lige slappe af i kvarter 20 minutter, inden jeg skal ud og træne. Så vi ses.